Er vi live nu? Ja, der er live. Nå, okay. Vi skal lige prøve den her nye LinkedIn live videofunktion af, hvor det rent faktisk er live nu. Kør lige spotteren direkte ud på video nu med LinkedIns nye live videofunktion. Nej, det passer faktisk ikke. Jeg har snydt jer, fordi vi kan godt lave meget med den her nye videofunktion på LinkedIn. Vi kan desværre ikke lave live video endnu. Men det, jeg vil bruge den her lille snydvideo til, det er lige hurtigt lige at fortælle jer, hvad det er for nogle ting, som jeg tænker, I kan bruge den her video til. Eller videofunktion til. Den første ting, man kunne gøre, det var faktisk at lave lidt af det her med live-funktion. Men det handler om, det er, at da vi ikke kan sende direkte live, så kan vi jo stadigvæk godt, hvis vi holder et kundearrangement, et seminar eller lignende, så rent faktisk tage en video her og nu, og så lægge den op umiddelbart få minutter efter. Den næste ting, I kunne bruge til, det var til videostatusopdateringer. Altså i stedet for, at man laver en skriftlig statusopdatering med noget, man vil tale om, jamen så lav en lille video med en minut eller to eller 30 sekunder, hvor I ligesom fortæller omkring de her ting. Det kan være, hvor du laver noget call to action i videoen med, hvad mener du om det her? Er du enig i det her, jeg siger? Sådan at man får lavet en videostatusopdatering i stedet for en klassisk tekstopdatering. Den næste ting, det kunne være, at du kunne bruge det til nogle. Det kunne så være video på 2, 3, 4, 5, 10 minutter, hvis du synes, du har nok på hjertet, men prøv at lave sådan en slags video-ekspert-blogindlæg, hvor det jo handler om, at du kan udstille din ekspertise, du kan belyse et konkret problem, hvor du går lidt mere i dybden med det, men i stedet for at skrive det, så laver du det som en video. Det næste handler om, at du kan lave tips og tricks-video, altså korte video, hvor du lige viser en funktion. Det kan være, at man står og tegner noget på en tavle, eller kollegaen står og filmer dig, mens du holder et eller andet hen til computeren, hvor man ligesom kan se en eller anden menufunktion, så at du bruger det til at give tips og tricks videre. Så kan det også være support-videoer. Altså hvis du sidder i en support-funktion, eller man har lige en supporter inde, der gerne vil fortælle, hvordan man løser et eller andet klassisk problem. Det kan være, de 5 mest kendte problemer, I gerne vil løse på den her måde, så lav sådan en support-video, hvor man ligesom gør de her ting. Næste ting, undervisningsvideoer. Her der tænker jeg lidt, den minder jo lidt om tips og tricks-videoen, men i bund og grund kunne det være, at du tager et delelement fra et eller andet kursus, du gerne vil prøve at hjælpe med på med at udstille, hvad det er for nogle ting, I gør, hvad er det for nogle emner, I går igennem. En af de konkrete undervisere vil ligesom fortælle omkring de her ting. Næste igen, employer branding video. Det handler jo om, at hvis I gerne vil prøve at vise, hvor fed en arbejdsplads I er, tiltrække nye talenter, nye medarbejdere, så lav nogle videoer, der ligesom belyser de her ting. Og den hænger så også ligesom næsten sammen med den næste, det er, at når I nu skal lave et jobopslag og søge nye medarbejdere, så i stedet for at lave de her kedelige PDF-opslag, som selvfølgelig også bliver delt, så lav det som video. Måske kan man rent faktisk, hvis det nu er en medarbejder, der har været der i mange år, der stopper, så lav en video, hvor vedkommende rent faktisk fortæller om, at jeg er på udkig efter min afløser. Vi leder efter en person med de kvalifikationer. Søg hernede, klik hernede, hvis du gerne vil søge på jobbet. Og når så den nye medarbejder starter, så kunne I jo lave en video, hvor I rent faktisk bød velkommen til den her nye medarbejder, for vedkommende til lige at få sat ord på de her ting, så vedkommende kan sige hej til kunderne og til netværket derude. Og sidste forslag, det handler om dig, der er jobsøgende. Jamen lav nu et video-CV, hvor du rent faktisk sætter ord, billeder, video på, hvad du er for en størrelse, og hvad det er, du kan hjælpe andre med, hvis du fik det her job, som du nogle gange er på udkig efter. Så masser af muligheder. Det var bare lige nogle hurtige, nogle fra min side. Det gælder om at komme i gang med at prøve det af, når nu de begynder at rulle de her videofunktioner ud til alle. Så test det af. Man kan jo altid slette det, hvis det er sådan, det går meget galt. Lad mig høre, hvis der har nogle idéer til andre ting, man kunne bruge det her til, så skriv en kommentar nedenunder, så vi kan få gang i debatten om, hvad vi skal bruge video til på LinkedIn. Ha' en god dag derude. Hej.